trykket i det der lys, og nogle af dem har fået lov til at leve, og så kommer ned i Otago og sådan noget. Så man kan høre noget vand, der bobler ned, når man får en eller anden. Og det er skyldende, så det er, hvor der ikke er noget, hvor starten er klippet af, og så er det pitchet ned, og så er det en rundklang. Peberfladen er ikke lige ude forgivet.